Det er klart. Ja, vi skifter om til 65, og røg her på 54. Fryser du, eller har du kramper? Du kan ikke svare, så du får et drop. Du får ilt. Har du en... Jeg kan godt have en med nummer på. Fordi vi skal have noget med nummer, ellers så ved vi ikke, hvad det er. Så siger du på... Ja, vi skal have nogle skadesæder, hvor vi... Ja, vi har jo en nummer på...
der har... Du kan bare kende dem fra et år op af. Ja. Voldsomme skader i ansigtet. Med glas. Så det er glasdom, der sidder ud af bilen, så sidder i ansigtet. Prøv lige at se og skære nap på, så prøv om du kan nappe den i stedet. Har vi ikke noget plads, vi kan få på hende? Vil du kontakte Nick på telefon og bede ham om at ringe til mig? Kan du ikke lave noget lys på masten, på piven? Nå godt. Du vil starte det der.